folkens, i dag skal vi kigge på, hvordan man installerer sit Barewire-kabel, når man får det hjem. Du vil gerne have fået det hjem sådan her. Normalt kommer alle vores speedropes med sådan et standard nylon-kabel, men hvis du rigtig gerne vil have lidt mere fart på og lidt lettere kabel, så har du altså mulighed for eksempel at opgradere til et Barewire. Når du får dit Barewire hjem, så antager vi, i hvert fald i den her video, at du allerede har speedrope, hvor du har målt dit kabel op en gang, så du ligesom kan gøre det igen. Så vi kommer ikke til at gennemgå, hvordan du måler et kabel op korrekt. Vi skal nok linke til et video, vi har lavet, hvor du kan se, hvordan man måler et kabel op korrekt. Men det ligger nede i show notes til den video. Vi starter med at pakke vores Barewire-kabel ud. Der er et kabel i, selvfølgelig 3 meter. Men mindre du har skrevet til os, vi kan også godt lave det længere, vi har nogle ruller altså. Og så får du en lille pose her, hvor der er nogle forskellige små remedier i. Jeg ved ikke om I kan se det her. Men der er nogle forskellige klammer, og så er der sådan nogle gummirør i. Dem skal vi bruge lidt senere. Når du har pakket dit kabel ud, så sørg for, at det ikke får nogen knæk eller noget som helst. Der er en grund til, at det ligger så godt samlet, så i sådan en rund cirkel her. Det er fordi, at det jo er metal, så hvis det får et knæk, så vil det knæk blive med at være okay. Så sørg for ikke at begynde at bøje det unaturligt. Nu pakker vi det ud. A few moments later. Så vi pakker vores kabel ud. Herfra, der kan vi egentlig bare lege, at vi ligesom har klippet det med saksen her, som vi gerne vil. Jeg vil sige, der er 2 måder, du kan bruge den ende, hvor der sidder sådan en klamme i forvejen. Der vil altid være sådan en lukning i enden, medmindre du har bestilt et custom længde. Den klamme, der sidder hernede i enden, den kan du i princippet klippe af, hvis du gerne vil bruge lukkemekanismen i dit speedrope. Hvis du har et speedrope med håndtag, og der er en lukkemekanisme i, så kan du bruge den samme lukkemekanisme i begge sider, hvis du klipper den her del af. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man sætter de her gummirør på, så man kan spænde. Og derfor så kommer jeg til at klippe den af nu, men du behøver det ikke. Du kan i princippet bare sætte et speedrope håndtag helt ned i bunden der, helt løst. Men fordi jeg gerne vil sætte det fast i min håndtag, i stedet for, hvor der er en spændemekanisme, så sørger jeg for lige at klippe den her klamme som det første. Og det ser egentlig bare sådan. Check. Så har vi 2 ender, som er frie. Det ser sådan her ud. Og nu leger vi så bare, at jeg har målt dem op. Det vil sige, at jeg har målt det efter, at det er den her længde af regel, jeg gerne vil have. Så starter vi først bare med lige at trække den ene ende lidt ud. Så skal vi have fat i den her pakke herover. Og det vi gerne vil nu, det er at have fat i de her 2 gummirør, som vi har herinde. Så sådan her ud. Gummirørene bruges til, at vi ikke spænder en skrue eller lignende direkte ned på wiren her. Det er jo en uncoated wire. Det er også der navnet Barewire kommer. Og det betyder, at de små wire, som i princippet udgør, de små stykker ståltråd, som udgør hele wiren, de er helt blottet. Og det vil sige, at hvis du spænder en skrue ned i, så vil de i princippet gå igennem. Vi vil ikke gøre det lige med det samme, men de vil få de wire til at flosse over tid. Derfor sætter vi sådan et gummirør her på, som kan holde fast på wiren. Og du sætter det egentlig bare ind, og så sætter du det cirka en halv til 1 centimeter ud over wiren her. Holder den fast. Sådan der. Det vi gerne vil nu, det er, at vi vil gerne sørge for, at det bliver siddende der, hvor det er. Det kan vi gøre med en lighter. Vi kan nemlig smelte gummirøret en lille smule ned over wiren, så det bliver siddende præcis, hvor enden er, og vi gerne vil spænde vores håndtag. Så det prøver jeg nu. Og det kan være svært at se på videoen, men det eneste, der sker nu, det er egentlig bare, at gummirøret har lukket tæt om wiren, så nu kan jeg ikke trække det frem og tilbage, som jeg kunne før. Det er ikke varmt længere, men det sidder altså fast på wiren. Enden herude, der kan I se, at der er en lille bitte spids måske, som sidder løs nu. Den har vi mulighed for også bare lige prøve at varme lidt, og så skulle den også gerne trække sammen, så den er en lukke.
Sådan der. Man kan altså noget lige klippe den af i enden, men det gør ikke. Nu skal vi bruge vores håndtag. Nu har vi vores speedrope håndtag. Jeg har bare taget et med, og der er mange forskellige. Og det kan også godt være, at du bruger dit bearwire kabel fra os, sammen med et helt andet speedrope, end vi ikke forhandler. Og så er der selvfølgelig en anden lukkemekanisme. Men vi har taget et bullet comp med i dag. Det er også det kabel, eller det håndtag, vi anbefaler vist til det kabel her, fordi det er det hurtigste håndtag, vi har. Og derfor anbefaler vi også, det er det, man bruger, når man gerne vil have et hurtigere kabel. Bullet comp er smart, fordi det ikke har noget værktøj. Det er simpelthen bare en spændemekanisme, hvor man drejer på håndtaget op. Så nu vil jeg egentlig bare prøve at sætte det ind på vores håndtag her. Sætte det her stykke gummi ind over her. Og i det her skal det gerne komme ud på den anden side. Og så har vi i princippet et ret godt fundament til at spænde vores håndtag fast. Nu sidder det faktisk på en... jeg kan se, at jeg allerede begynder at spænde det her. Der sidder en virkelig god kugle i et bullet comp, men nu kan I se, at jeg allerede begynder at spænde, og det sidder altså fast i vores gummistykke heroppe. Vil du, så kan du spænde... Du kan klippe lidt af herude, hvis du vil det. Alternativt så i pakken har du også fået nogle forskellige klapper. Dem har du også mulighed for at sætte udenpå, og så spænde dem fast, sådan så at håndtaget ikke kan falde ud. Men i bund og grund bør det sidde fast. For lige at vise den anden side, så tænker jeg bare, at vi gør det uden at sige for meget, og så slutter vi der. Så nu prøver jeg bare lige at sætte gummirøret på igen. Så vi har den anden ende her, og så sætter det simpelthen bare gummirøret helt på, og lige skubber 0,5 cm ud, så bare simpelthen bare på vores lejder her. Måske man kan se, hvis vi kan få zoomet godt ind, og måske skal få præciseret fuldstændig. Så prøv at se, om I kan fornemme, at gummirøret som trækker sig sammen på det her metalkabel. Sådan der. Nu har vi altså fundament, hvor vi kan sætte det andet håndtag på. Det var lidt om, hvordan man installerer vores bearwire kabel. Det er klart, når du ligesom, du skal sørge for at installere, eller måle dit kabel op først. Fordi hvis du gør det den anden vej, så kommer du til først at sætte de her gummiringe på gummirør inden, og så bagefter så måler du så dit kabel op, og så skal du måske klippe et del af det, og så har du altså mistet det der gummirør. Så sørg for at måle det op, så du er sikker på, at det er den rigtige længde, og så bagefter kan du sætte de her gummirør på enderne, og sætte dit håndtag på igen. Og så burde det køre. Det var det. Hvis I har nogle spørgsmål, så skriv til os. Vi skal nok hjælpe jer, hvis der er brug for en uddybning. Og ellers så rigtig god træning. God fornøjelse med jer.